Hej, jeg hedder Mikkel, og jeg er stifter af The Back to Life Project. Vidste du godt, at vi danskere vi har fået den bedste julegave, vi kunne ønske os? Det er nemlig mange, der ikke ved. Og som danskere, der har vi lidt en tendens til hele tiden at brokke os over politikere og instanser, når de gør noget, vi ikke er enige i. Men vi skal altså også huske at rose dem, når de gør noget rigtig godt. Og det har de gjort i år. Fordi det danske sundhedsvæsen skal ændres. Før i tiden har det været sådan, at vi lønner vores sundhedsvæsen på kvantitet, det vil sige, hvor mange patienter kan vi få gennem hele møllen. Fremover skal det lønnes på kvalitet, altså hvilken oplevelse har patienten gennem hele møllen. Og derfor bliver The Back to Life Project rigtig, rigtig interessant fremover. Og hvad The Back to Life Project helt præcis laver og tror på er fremtiden inden for livskriser og rehabiliteringsprocesser af mennesker, det vil jeg gerne lige lave en lille tegning, der viser dig, hvad det er, jeg helt præcis mener. Så er vi her. I Danmark har vi et kassesystem. Det vil sige, bliver du hårdt udsat, så vil du ofte stå alene inden mellem alle de her kasser, du kan få hjælp i. Ideen bag The Back to Life Project, det er at indstille en praktisk skikkelse inde i den her gråzone, hvor den hårdt udsatte person befinder sig og ikke ved, hvad der er rigtigt og forkert. Og så gør det, at man sætter en praktisk skikkelse ind, der selv har været igennem møllen, der ved præcis, hvordan får du en god dialog med dit forsikringsselskab. Hvilke foreninger findes der derude, som kan hjælpe lige præcis dig, og hvad er de bedste for dig? I dit lokalområde, hvilke behandlere er de bedste, og hvilken slags behandling har du brug for? Hvis der findes en bank ude i Danmark, der er interesseret i personer, der ikke bare tager den allerhøjeste erstatning, så kan vi hjælpe dig med at finde den bank, eller vi kan hjælpe dig med at få en positiv dialog med den bank, du allerede har. Vi kan hjælpe dig til at lære teknikker med, hvordan præsterer du endnu bedre, og hvordan kan du bruge de her teknikker til at motivere dig selv og skabe et bedre job i fremtiden, og vi kan måske endda hjælpe dig med at finde de her jobs også. Vi går også ind i din omgangskreds, din familie, dine venner, din skoleklasse, din sportsklub, og vi hjælper dem med at fortælle, hvordan de bedst kan håndtere og hjælpe dig. Og vigtigst af alt, vi ved, hvad det er, der skal til i træningslokalerne og i alle de her processer, hvor man skal investere i sig selv, og her deltager vi. Vi hjælper dig ikke bare, vi giver dig ikke bare et skema, men vi deltager. Og jeg vil faktisk gerne tage dig med på en lille cykeltur, der fortæller dig lidt mere om alt det her. Hvad så, hvis der mod forventning ikke kommer endnu flere samarbejdspartnere til det her projekt? Jamen, så er det meget interessant, hvad der sker over i den her bygning den 9. februar. Fordi den 9. februar, der skal jeg i retten, og det skal jeg efter 9 års kamp, hvor jeg har kæmpet for at få lov til at retfærdiggøre min sag, og det, at jeg tog i skole igen efter 17 dage, i stedet for at jeg bare blev erklæret rask. Det er så også interessant, fordi at vinder jeg den her erstatningssag, så kan min sag jo evigt bruges som eksempel på, at man godt får færre afgørelser, selvom man tager tilbage i skole igen. Og det er ikke nødvendigvis det samme som, at man er 100% rask. Oven i hatten er det her ekstra interessant, fordi at skulle jeg få tilkendt nogen form for erstatning, så lover jeg med denne video, at jeg donerer 100% af det her beløb til The Back to Life Projects arbejde. Jeg er så sygt videre. Ja, så er vi ankommet til næste spændende bygning. Og den her bygning, det er Harslund Svømmehal i Aalborg. Harslund Svømmehal i Aalborg er interessant, fordi The Back to Life Project allerede i 2015 bliver meget mere end at køre rundt og hjælpe de her mennesker rundt omkring i landet individuelt. I vil også allerede i 2015 se os være en del af en masse kampagner og tiltag landet over. Første kampagne, den hedder Vand virker, og det er en kampagne, der vil gerne få befolkningens fokus op
op for vandtræning, og hvor spændende og udfordrende og sjovt det kan være, både når du er fysisk og psykisk udfordret. Det passer bare ikke så godt med, at mange behandlingscentre og klinikker og hospitaler og sådan noget over hele landet er ved at nedlægge deres bassintræning og lukke deres bassiner. Der laver vi et modtræk. Det er den her kampagne, Vand virker, og den starter 10. januar i Haraldslund svømmehal, og så vil vi brede den ud til resten af landet efterfølgende. Haraldslund, de har lige fået nyt udendørs bordtennisbord og indendørs café, så lad os lige hoppe indenfor og kigge på det. Og oven i hatten så lige en stor ros til svømmehalsverdenen i Danmark. Jeg har indtil videre været i kontakt med 5 svømmehaller, og alle 5 har vist interesse i den her kampagne. Stor tommel op. Svømmetræning, det kan være rigtig sjovt, fordi at man kan minde sin krop om nogle ting, man ikke kan rigtigt ellers, og man kan flere ting i vand. Og gennem nogle uger med den her kampagne, når folk de så bliver rigtig bekendte og godt kan lide det her vand og føler sig trygge i det, så kan vi begynde at udfordre folk. Det har jeg for eksempel gjort nu her, ved at jeg har bundet mine fødder sammen. Så hopper jeg i, jeg tager den gode arm på ryggen, så hopper jeg i, og så må min krop og den mindre gode arm må se, om de kan komme i land sammen. Overlevede han? Overlevede han? Nej, det er godt tv. Selvfølgelig overlevede han. Og det er faktisk et fakt, at der er ikke ret meget, der kan få dig til at føle dig mere i live, end at investere i dit eget liv og din egen fremtid ved at gøre en indsats. Og derfor er der et sidste sted, jeg meget gerne vil vise jer. Så er vi ankommet til sidste stop på ruten, og det er Stengadeklinikken i Aalborg. Her holder fysioterapeuten Carsten Ekman til. Og Carsten, han er ikke bare en flot fyr, han er også en super dygtig fysioterapeut. Jeg har trænet på nogle forskellige klinikker, men jeg har fulgt Carsten hele vejen igennem det her. Og hver eneste dag, der har vi haft det rigtig sjovt, og vi har udfordret min krop. Jeg har været igennem en masse smerter, det har vi også haft styr på. Og alligevel så har vi mærket fremskridt nærmest hver dag i de 8 år, vi har trænet sammen. Og det er altså i et system, der gammelt afklarer alle skader allerede efter 1 til 2 år. Så lad os lige hoppe indenfor og kigge. Hej, så er vi kommet indenfor i varmen. Jeg vil rigtig gerne med den her video få dig, der ser den, til at tage stilling til, om du vil hjælpe med at sprede budskabet. Og det kunne jeg godt holde en lang tale omkring. Men det synes jeg bare ikke, det er udfordrende nok kun at stå og snakke. Derfor har jeg opfundet min egen øvelse. Jeg har aldrig prøvet den før, men derovre der står en bold. Så vil jeg sidde på den uden at røre jorden og holde balancen. Så vil jeg løse den her professorterning imens, og så vil jeg holde talen oven i hatten. Jeg ved ikke, om det kan lade sig gøre, men nu ser vi, hvad der sker. Først og fremmest, så lad os starte med at rose det danske system. Vi har et system i Danmark, som meget gerne vil forsøge at hjælpe alle de mennesker, de kan, og det synes jeg nogle gange, vi glemmer at rose dem for. Vi har tit travlt med at komme til at sidde og brokke os. Men det er faktisk et fakt, at vi har et fantastisk system i Danmark, hvor den stærke tager sig af den mindre stærk. Desværre så er der nogle områder omkring det her genoptræning og livskriser, hvor det er meget let at blive tabt af det danske system. Det foregår blandt andet omkring unge, og hvis nu de tager tilbage i uddannelse, eller hvis du tager tilbage i arbejde, så har vi faktisk kun én løsning til dig ofte, og det er, at du bliver erklæret rask. Derfor her starter mit projekt, det er for at hjælpe de her mennesker, der lidt for tidligt bliver erklæret rask, så når man stadigvæk kan finde rundt i alle de her muligheder, der er i det danske system, for der er rigtig mange muligheder. Så først og fremmest, så husk at tage noget ansvar, hvis du er hårdt udsat. Husk, at det er rigtig ærgerligt det hele, men du kan godt gøre nogle ting med det her. For eksempel den tur, jeg har haft dig med ud på i dag på cykel, det er faktisk med en radius alt sammen af 1 kilometer fra min egen lejlighed. Og det viser jo lidt, at man kan altid tage ansvar. Du har altid mulighed for at finde nogle rigtig gode løsninger i dit nærmiljø og ændre dit liv. Det handler bare om, at du også skal gøre noget, og ikke kun sidde derhjemme og vente. Så først og fremmest så er det rådet alle, der er hårdt udsat, til at komme op af sofaen og gøre en indsats og tage noget ansvar selv. Og hvis du så føler, at mit projekt kan hjælpe dig, jamen så vil jeg sige med den her video, at jeg glæder mig helt ustyrligt meget til at høre fra lige præcis dig. Nå, lad os så se, hvordan det går med den her. Vi kunne jo også rigtig godt på mit projekt tænke os nogle samarbejdspartnere. Og vi er ikke så interesserede i at få alle samarbejdspartnere i hele verden, men vi vil gerne have de bedste samarbejdspartnere. Det jeg lykkedes meget med i mit forløb, det var, at jeg gik ud og sagde, hvad med at prøve at alliere mig med alle de bedste parter, der er omkring mig i mit nærmiljø, og så ser jeg, om det ikke bliver lettere af den grund. Det gør også, at jeg har en masse erfaring i dag, som jeg kan bruge til at hjælpe andre mennesker. For eksempel så kan jeg hjælpe folk med at med det samme komme til den rigtige fysioterapeut, eller med det samme
finde den rigtige bank, eller få en god dialog med sit forsikringsselskab. Så derfor vil jeg også gerne sige med den her video, kære politikere, kære regioner, kære kommuner, kære hospitaler, kære behandlere, kære banker, kære forsikringsselskaber, kære virksomheder, der har en CSR-relation til det her med at støtte mennesker mere grundigt. Jamen, vil I ikke godt snart begynde at lytte, og skal vi ikke begynde at se på, at vi finder en ordentlig løsning sammen? Det forløb, jeg har været igennem, det har sparet den danske stat. Jamen, jeg tør ikke engang sætte et tal på, fordi så vil fokus måske komme på det, men det er mange millioner kroner. Så der er også en forretning i at begynde at støtte mennesker bedre, fordi vi kan blive bedre til at hjælpe hårdt udsatte mennesker. Jeg kunne godt tænke mig, hvis nu, at du arbejder et sted, hvor du behandler, og du føler, at I har en rigtig god service til hårdt udsatte mennesker, og tager jer af dem på en rigtig god måde, så vil jeg meget gerne høre fra jer, fordi så kunne jeg godt tænke mig at gå ind og se, jamen, er I dygtige nok til at samarbejde med os, og har vi ikke en fælles interesse i at hjælpe de her mennesker bedre? Det håber jeg rigtig meget. Det samme det gælder banker. Hvis der er en bank derude, der har lyst til at skabe en dialog omkring, at vi kunne prøve at finde en løsning til, at vi sendte nogle hårdt udsatte mennesker over til jer, som måske ikke bare tager den store erstatning, men så i derimod tjener penge resten af livet eller lignende, om I kunne være med på at snakke om det her. Og hvis der er nogle forsikringsselskaber derude, der kunne tænke sig at snakke med mig om det her projekt, og hvordan jeg kan hjælpe dem, så vil jeg faktisk også meget gerne høre fra jer, fordi det her det kommer til at være fremtiden inden for de her livskriser og rehabiliteringsprocesser af mennesker, og derfor vil jeg meget gerne snakke med jer allerede nu, så vi kan få en fremtidsorienteret dialog. Det kunne være rigtig interessant at snakke om vi ikke kunne finde en eller anden løsning til blandt andet unge, der får blodprop eller hjerneblødninger, og som ikke rigtig nu kan dækkes af nogen forsikring. Jamen skal vi finde ud af, at det skal være muligt for unge og deres forældre at opgradere den her ulykkesforsikring, så man kan komme videre. Det er sådan nogle ting, der er rigtig interessant. Jamen politikere ude på hospitalerne, vi vil bare meget gerne ud og være synlige, så vi får fat i de her hårdt udsatte mennesker så hurtigt som overhovedet muligt. Nu skal jeg lige holde øje med den her, om det går den rigtige vej. Bum. Og sådan. Jeg bliver tit spurgt med mit projekt, har du en forretningsplan? Og ja, jeg har en forretningsplan til mit projekt, og min forretningsplan det er at hjælpe andre mennesker. Staten og regionerne og kommunerne kommer til at spare rigtig mange penge på det, jeg laver. Så jeg synes, det er fair, at de går ind og støtter et projekt som mit. Oven i hatten, så kan forsikringsselskaber spare rigtig mange penge. Banker kan tjene rigtig mange penge på at alliere sig med os, fordi vi rådgiver rigtig mange mennesker, og vi kan sende mennesker ud til de rigtige advokater, og de rigtige psykologer, og de rigtige fysioterapeuter. Det er derfor, vi søger samarbejde med alle dem her. Så min fremtidsplan, det er at hjælpe andre mennesker, og så tage den derfra. Jeg kan ikke gardere mig mod inkompetence eller mennesker, der ikke har interesse i det her. Jeg kan kun gardere mig mod, at jeg har lyst til at hjælpe andre, og det har jeg tænkt mig at fortsætte med lige meget hvad. Vi vil gøre sådan med det her projekt, at hver uge fremover i 2015, der offentliggør vi, hvilke parter, der viser interesse i et samarbejde. Og det er også muligt for din lokalforening, din skole eller din virksomhed at blive 2015 partner på det her projekt. Det kan I gøre ved at booke mit foredrag. Kommer jeg ud og besøger jeres sted, jamen så går samtlig indtægt på mit foredrag 100% går til det her projekts arbejde. Og det bliver ved med så lang tid, at politikere og alle de her instanser, der tjener penge på mit arbejde, de mener, det er fair, at jeg skal investere alle mine egne penge i det her. Indtil da, så kan jeg ikke gøre andet, end at jeg fortsætter med det, og det er sådan set planen indtil videre. Så er der jo det her med, at jeg vil gerne have, at du tager stilling til det her. Du behøver ikke elske det, du behøver ikke synes, det er det bedste i hele verden, men bare tage stilling til det. Hvis du vil tage ned i motorcykelklubben, eller ned i rugbyklubben, eller ned i skakklubben, eller hvor det nu er, eller hvad du laver i din fritid, og grine af de ting, jeg gør, så er det helt ok, så betyder det, at du har taget stilling til det. Men hvis du synes, det er rigtig spændende, og det er rigtig vigtigt, og hvis du gerne vil bidrage til, at mennesker de får en bedre støtte i hårde livssituationer, jamen så vil jeg faktisk rigtig gerne hjælpe de her mennesker, og så håber jeg, at du vil tage stilling til, hvad gør du så for at hjælpe det her projekt. Det vigtigste er bare, at du lader være med at gøre ingenting. Nu løser jeg lige den her.
var færdig. Jeg kom til at røre jorden. Satans. Op igen. Tak fordi du lyttede med.